med til hun vokser, at de siger det selvfølgelig ikke også, men stadig, jeg synes, de er lidt overhovedet. Jeg har også brugt på at løbe en tur, og der trækker helt vildt. Lige på numsen. Lige på numsen. Den lille numse. Så, er du klar igen? She comes. Good fake. Good fake. Good fake, Yuri. You got it.